Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I denne video, der skal jeg smage på nogle Prime, som jeg fik i USA. Så det kan I bare se. Nu er jeg simpelthen klar til at smage de her Prime. Og den første, det er en X Prime, og den anden, det er en A1 Jots. Men jeg tænker, at vi starter med den her A1 Jots. Og jeg fik dem i New York. Jeg var derovre. De er også med i min New York video. Der hvor jeg køber dem, så det kan I se. Og spørg mig ikke, hvorfor jeg hælder det op i et snapseglas, men det gør jeg åbenbart. Og den er egentlig bare sådan hvid, ligesom mange af de andre Prime. Men lad os smage. Den smager en smule ligesom Tropical Punch. Sådan en smule af kokos. Altså, jeg vil ikke sige, at det er en god ting, men det er heller ikke en dårlig ting. Men jeg synes, man skal prøve den. Jeg vil, fra en skala fra 1 til 10, vil jeg nok give den en 5,5. Og så vil jeg prøve den her X. Den har samme farve. Lad os se, hvad det kan. Den kan jeg sikkert ikke bedre lide. Den er en smule ligesom Blue Raspberry, hvis jeg har smagt den. Så den er en smule sød i det, men også sådan, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, lidt saftigt og energiagtigt. Men den synes jeg faktisk er okay, så den vil jeg gerne give en 7,5 ud af 10. Jeg tager lige lidt mere. Men jeg vil nok mest anbefale den her. X. Og hvis I undrer jer over, hvorfor der står en Tropical Punch her, så der er bare vand i, men det er fordi, at tit når jeg har nogen på besøg eller sådan, så fylder vi den op med vand og laver butterflip med den. Så jeg har bare beholdt vandet i den, men jeg kan da lige prøve. Pis. Ej, okay, jeg er lort i dag. Men i går der landede jeg sådan her, så ja, det var egentlig bare heldigt. Hvad sker der? Jeg er 100% sikker på, at I kan gøre det bedre end mig. Jeg tror også, at min hund kan. Eller det ved jeg ikke, men måske. Ja. Ja. Pis. Ja. Men det var fint nok. Vi ses. Men jeg har ikke så meget andet at lave i dag. Men det er jo den her video, jeg lige vil lave i dag. Så vi ses på YouTube. Hej.